Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Detective Pikachu til Nintendo 3DS. Som altid må I gerne efter et like, og hvis vi kan nå 200 likes, bliver jeg super glad. Og så har vi dagens spørgsmål, som den her gang er fra Red Fox, som spørger: hvis jeg skulle vælge tre Pokémon, du bedst kan lide, hvad er det så for nogen? Så tror jeg, det er Mewtwo, så tror jeg, det er Charmander, og så tror jeg faktisk, at det er Pikachu. Tror jeg faktisk. I må lige skrive ned i kommentarfeltet, hvad jeres tre yndlingspokémon er. Er det tre? Det er jo seks. Tre yndlingspokémon er. Skriv ned i kommentarfeltet. Lad os komme tilbage. Vi skal prøve at komme ud af den her hule, hvor vi er fanget. Sammen med... hvad siger han døres? Let's first confirm the situation. It's important to look around. Ja, vel ja. Det er vigtigt at kigge rundt omkring. Det skal vi gøre. Okay, lad os se, om vi ikke kan finde nogle ledetråd om, hvordan vi kommer ud af den her hule, der hedder Litwick Hule. Det var lyst, da vi var i gang med at filme, og flammerne fra Litwick lyste området herop. Okay, så hvis vi snakker med Litwick, kan det være, at vi får Litwick op at flyve, eller kan lyse lidt for os. Hvad prøvede jeg at filme herinde? Vi prøvede at introducere den her hule som et sejt sted at tage på besøg. Især siden, at vejret er blevet en del varmere. Jeg mener, det var min boss' idé, men alligevel, det lyder som et ret sjovt show, I har. Jamen, det er i hvert fald meningen, at det skal være ret let hjertet show, altså et sjovt show. Men vi havde ikke regnet med, at vi ville blive angrebet af en Glalie, imens vi filmede. Det er ikke første gang, at en Pokémon lige pludselig er gået berserk, imens vi var ved at filme. Nå, er det sandt? Det lyder interessant. Kan vi vide, hvad der kan være skyld i det her? Vi spørger lige om den Pokémon, der er gået berserk. Ved du, hvorfor de her ting sker? Ja, ingen anelse. Ja, det er ikke, fordi vi gør noget anderledes, end hvad vi plejer at gøre. Det var mærkeligt. Nå, men det er lidt af et skub for os, hvis vi kommer ud i hvert fald. Men vi gætter på det godt. Held og lykke i hvert fald. Og I er utrolig positive om det her i hvert fald. Gid vide, hvad der skete med Glalie? Ja, jeg håber ikke, Glalie er kommet super meget til skade. Vi burde også snakke med hende. Det gør vi også lige. Okay. Jeg har det fint. I skal ikke bekymre jer om mig. Er dit ben okay? Ja, så længe jeg bliver ved med at ligge sådan her, så gør det ikke ondt. Og det ser ud som, jeg altid kommer i problemer, når I er i nærheden. Og det skal du ikke tænke på. Bare slap helt af her, Emilia. Vi har et show her. Vi bliver nødt til at bevise over for hende, at vi kan være nogen, vi kan stole på. Ikke også, Tim? Jeg ved ikke, hvad du snakker om, Pikachu. Det er fordi, Pikachu har regnet ud, at han godt kan lide hende lidt, tror jeg. Hvad var det, I prøvede at filme her? Det var meningen, vi ville lave en rapport om, hvad for et sted det her var. Originalt var det et familieorienteret turiststed, men det er blevet ret populært for par også, så vi troede, vi kunne introducere stedet her i vores show. Hvad med dig, Tim? Hvorfor kom du herhen? Jeg skulle bare, du nok på sightseeing, du ved nok, jeg er bare helt ny her i byen. Og undskyld, at du blev fanget alt det her. Lige når du prøvede at have det stille og roligt og sjovt. Det er altså ikke din skyld, Emilia. Lad os komme ud herfra sammen. Ja. Jeg tror godt, han kan lide hende. Lad være at sige, at Litwick ser. Hey Tim, lad os tjekke indgangen. Vent et sekund, Tim. Skulle vi ikke tjekke indgangen? Ja, men hvordan skal vi gøre det, hvis der er så mørkt? Det ved jeg ikke. Har du ikke nogen brugbare angreb, som vi kan bruge, bare Pikachu? Det er her, hvor du skal bruge din hjerne. Er der noget, vi kan bruge som lys her? Ja. Det er nogle Litwicks. Du godt. Vågn op, Litwicks. Ved du ikke det? Wake, wake. Et lys i mørket. Et tog Litwicks. Yes, se om de kan bruges det. Jeg havde ikke troet i min vildeste fantasi, at Litwicks flamme var så stærk. Ja, det burde være nemmere at undersøge stedet nu. Det er jeg helt sikker på. Jeg vil gerne finde nogle spor fra min far efter, at det er rigtigt. Det er i hvert fald en af grundene til, at vi er nødt til at finde vores vej ud herfra. Okay, lad os tjekke indgangen. Okay, hvad har vi her? Måske det her, det var måske har han det her engang været et skilt, som skulle guide folk. Det er i hvert fald ødelagt nu. Nu er der kun pinden tilbage. Ja, okay. Og hvad er der her? Den er blokeret af nogle sten. Der er nogle små huller her og der, men det er ikke nok for, at en person kan komme igennem. Og jeg tror også, det vil være problemer, hvis det kollapser. Så lad os finde en anden vej ud. Er der andet, vi kan finde her i starten? Der er noget af en pøl her af sten, hva'? Skal vi trykke på den igen? Nej. Okay, lad os lige se her. Der er også en lidt fik derovre. Hey, kig op. Hvad mener du med op? Hvad har vi herom? Er der et eller andet spændende? Okay, der er månelys. Hvad skal vi bruge det til?
Månen, altså taget er åben. Måske kan vi få en flyvende Pokémon til at hente os og flyve os ud. Ja, der er en masse forskellige Pokémoner, som er her rundt omkring, så der må måske være en flyvende Pokémon her, ikke? Okay, lad os se, om vi kan få noget info om Pokémonerne, som lever her i hulen. Du har ret. Du er ved at få styr på det her detektiv-business, men det er ret svært at søge her i mørket. Vi bliver nødt til lige at finde ud af, hvordan det hele fungerer herinde. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Now, it's time to get moving, huh? So no more dawdling. Ja, vel ja. Hvad med den her Litwick? Kan vi ikke... Det er en Litwick Pikachu. Hey, vågn op, du. Quack, quack. Bare 5 minutter mere. Der er en halv sover stadigvæk. Nå, det er ret naturligt faktisk at være træt om natten. Lad os hellere komme tilbage senere. Vi kan ikke hjælpe den i hvert fald. Oh, hvad har vi her? Det må være et stykke af det sten, som er faldet ned. Den er ret spids. Vi burde kunne lave en fakkel. Er vi ikke enige om det? Har jeg allerede gennemskuddet det? Altså, jeg vil sige, at vi burde kunne lave en fakkel, men vi skal nok snakke med nogen herovre. Ved du, hvad for nogle Pokémoner der er i hulen? Og jeg har forsket her om stedet her før, som du kan faktisk stole på mig. Altså, først har vi Litwick, ikke? Og så er der... Og hvad var det? Maiko. Jeg ved... Jeg kan tjekke, hvad for nogle Pokémon der er fra vores optagelser, vi lige har lavet. God idé. Okay, lad mig lige tjekke det. Men batteriet er dødt, faktisk. Men det er fint, jeg har en backup. Har du? Men min taske er forsvundet. Det er den med alle mine ting, som jeg skulle bruge til at skyde. Jeg husker, jeg lånte den et stykke tid siden, og så har jeg efterladt den ved et skilt ved indgangen. Og batteriet er deri. Okay, vi vil kigge efter tasken. Tusind tak. What we need is a Pokémon that knows how to fly. Let's check the footage Mako shot. Ja, vel ja. Maybe we'll see one on that. Ja, okay, Mr. Pikachu. Vi skal tjekke Pokémon på video. Okay, lad os finde den taske med det samme. Jeg tror, den er herinde. Giv videre om Glalies angreb fik den her til at kollapse. Den er i hvert fald ikke, den holdt ikke tilbage, den der Glalie. Okay, Jeg tror, jeg kan bevæge den her. Jeg tror, vi har en taske hernede. Her er tasken. Der er en taske til os. Javel, ja. Lad os lige gå tilbage med det samme, så. Jeg har fundet tasken. Tusind tak. Det burde have, hvad vi har brug for. Anden gang er lykkens gang. Lad os kigge på videoen. Okay, Tim. Lad os tjekke optagelserne. Og lad os holde øje med åbne øjnene for nogle flyvende Pokémoner. Look for anything that'll help us escape. Right. Good evening, everyone. This is one of Rhyme City's famous spots. Here we are, reporting without a clue. Litwick Cave. Yeah. And the reason this cave is so popular... Something weird's going on. Look, its mood changed. Yeah. Its eyes changed color, then it attacked us. It completely lost control of itself. I've never seen a Glalie like this before. There are flying Pokémon. They're Drifloon. Drifloon, yeah, but they're barely strong enough to lift up a child. I really don't think they'll be able to help get us out. If Drifloon can't help us, I don't know that we have any other options. It's attacking everything it sees. Drifloon got frozen solid. Oh, my leg! I can't move! Amelia, are you okay? Here's where I thought we were definitely done for. Yeah, but thanks to you, we're safe, Tim. No need to thank... you're talking to Tim. Hey, wait! That Pokémon in the back is flying, isn't it? Yes, it's a Drifblim. I bet it could carry us. Perfect. Good eye, Tim. We may have our ticket out of here. Okay, så den der i baggrunden er en udvikling, tror jeg, den der Drifblim, som er bedre. Drifblim. Ja, hvis vi kan få den til at løfte os, så burde vi være i stand til at komme ud af hullet oppe i loftet. Okay, vi bliver nødt til at finde Drifblim. Den bliver nødt til at være et eller andet sted her i hulen, ikke? We can get out if we just ask Drifblim, right? Ja, vel ja. Good. So let's go look for one. Okay, jeg tror, at vi skal længere ind i hulen, men det kan vi sikkert ikke på grund af den her ikke gider lys. Hey, vågn op! Wee-wee. Quack-quack. Wee-wee. Wee-wee. Okay, vi har en op. Godt, den er vågen. Der er lidt dybere nede i hulen, ikke? Ja, jeg håber, vi kan komme videre nu. Jeg tror altså stadig, vi skal lave et eller andet, skal vi ikke? Lad os lige... det kan være, jeg tænker for hurtigt. Vi skal nok ikke gøre det her endnu. Og hvad med de to? Okay.
Jeg spørger lige om Driftling. Vi kigger efter Driftling. Tusind tak. Jeg har ikke set den her, så måske er den dybere nede i hulen. Det tror jeg også. Hvad med hende her? Ved hun egentlig noget? Huh? Jeg vil prøve at finde Driftling. Det regner jeg med. Vi kan ikke lige se, hvor den flyttede hen på videoen. Okay, vi smutter dybere ind i hulen nu. Hov, hej Glæle. Glow. Kan vi vide, om den er okay? Det ser ud som, den er ret mere stille og rolig nu. Hey Glæle, kan du tale med os? Godt. Vi burde spørge nogle spørgsmål. Hvorfor gik du fuldstændig amok på den måde? Er der noget, der gjorde dig sur? Hvad, du husker ikke noget? Hvad skal det betyde? Det ved jeg ikke. Den kan ikke huske, hvorfor den gik berserk. Hvad gjorde den, før den gik amok? Hvad gjorde du, før du gik amok? Jeg husker, at den holdt øje med Emilia og Maiko, som filmede. Så det er ikke ligesom om, den gjorde noget forkert. Faldt der noget ned ovenfra? Kan du vide, hvad det betyder? Du ser rimelig træt ud. Er du okay? Og så du har det faktisk bedre nu, hvor, end du var havde for et stykke tid siden. Du kunne ikke engang flytte dig lige før. Kan du vide, hvad der skete med den? Vil du gerne have noget vand? Du må være meget tørstig. Hvis vi finder noget vand, så skal vi nok bringe det hen til dig. Okay, så hvis vi finder noget vand, så er det tarm. Hey, endnu en Litwick. Så den tænder også lige noget lys. Ja, vi skal nok bare tænde hele hulen op med Litwicks lys. Det lyder... Så uha, vi har vist noget. Hvad har vi her? Er det her en Driftloon? Glæleges angreb har gjort den helt kold. Og giv dem den okay. Jeg er sikker på, at den har det fint. Det kan være, at det bliver en ny attraktion her i hulen. Stop med at joke. Vi er nødt til at hjælpe den. Så bliver vi nødt til at smelte isen. Tim, og kan du lige have den med dig for, mig, for os? Eller hvad hedder det? Bær den for mig, siger Pikachu. Jeg tror, vi skal bruge pinden nu og alt muligt. Der var faktisk noget. Fordi jeg tror, vi tager den... Kan vi bare gå der? Vi er nødt til at have en stærkere flamme. Ja. Jeg tror, vi skal fat i den pind, der lå der tidligere. Og så bruge den der sten til ligesom at tænde ild i det hele. Så hvis vi nu lægger den måske heroppe på, kan vi det? Det kan vi ikke nu. Skal vi vide, om vi bare skal lægge den et eller andet sted? Ej, hvor mærkeligt. Quack, quack. Okay, eller er det bare det her? Hvad siger det til os? Nå, det var åbenbart fint nok. Åh, fantastisk, den smeltede. Driftloon. Den siger tak. Vi spørger om hulen. Ved du noget om hulen her? Draft. Den siger, at alle sammen har det godt med hinanden herinde. Det lyder ikke som om, der har været en... at den kamp blev... Hvad? At glæler alt? Okay, what? Et eller andet. Hvad siger den? Tand eller sådan noget? Den sagde ikke noget. Ved I hvad? Jeg synes, vi fandt noget andet hernede. Skal vi lige kigge, hvad det var for noget? Hvad er det for noget? En blå, smuk blå sten. Hey, der er også Litwicks deroppe. Jeg kan se dem. Hey, Litwick. De kan ikke høre os deroppe fra. Nå, vi er nødt til at komme tættere på en måde. At klatre op er umuligt. Vi er nødt til at finde ud af, om der er en anden måde, hvorpå vi kan vække dem på. Måske der er andre Pokémon'er, som kan hjælpe os. Det er sjovt, fordi er det Zubats, der er det andet, grineren. En smuk blå sten. Vi prøver at vække en Litwick dybere nede i hulen. Så du siger, at det måske er for langt væk, til vi kan høre os. Vi må så tale, men hvad skal vi gøre? Det kan være, at vi kan bruge en pind til at... den siger, at der er Noibats herinde. Det lyder som om, der er en masse Pokémon'er, som lever herinde. Den har det stadigvæk godt. Vi skal have noget vand til den. Kan vi vide, om vi skal have fat i pinden nu, eller om vi skal have fat i en sten? Er det tid til en pind? Nej, det er det ikke. Hey, hvad så? Hmm? Hun har ikke noget nyt at sige. Jeg vil gerne vække den Litwick, der er dybt nede i hulen. Drift. Okay, du vil gerne hjælpe os med at vække dem, når vi har hjulpet dig. Tusind tak, Driftloon. Driftloon, ikke Driftloon. Det er en helt anden Pokémon, tror jeg. Og så den vækker dem nu. Aha. Der, de har vågnet Litwick. Og nu kan vi søge dybere ned i hulen. Yep, så lad os gøre det. Så kan vi være, at vi finder det vand der til Glalie. Eller Glalie. Og der er nogle Noibats, griner han. Hvad så?
Nøj, nøj, nøj. De er søde nok. Og der er tre tunneller, og der er tre Pokémoner, som chiller. Hey, det er Noibat. Nøj. Hey, gutter, har I set Drifblim? Nøj, nøj. Nå, lige meget, hvad kan I dufte med? Hæ? Vi har stadig et stykke slik i min... Jeg har stadig et stykke slik i min lomme. Nøj, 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 nøj. Alle tre af de her gutter siger, at Drifblim er i deres egen tunnel. Og hver af dem siger, at de vil lade os komme forbi, hvis du giver dem slikket. Hæ? Hvordan er det muligt, at der er så mange Drifblim her? Nej, de lyver sikkert, fordi de gerne vil have maden. Lad os lige finde ud af, hvordan vi finder ud af, hvad for en af dem, der fortæller sandheden. Hvilken tunnel er Drifblim i? Aha, så går vi ned i Case Notes. Så trykker vi her, og så ser vi, hvad der sker. Nu har jeg lært det. Got a second. Tim, you only have one chance. Think it over carefully. First, let's gather some testimony. Okay. Okay, så vi skal finde ud af, hvor delen Drifblim er kommet ind. Kan vi ikke tale med de her? Jeg kan ikke tale med... Hvad hvis vi går længere ind? Vi tænder også lige en Litwick her. Fordi så kan det være... Det lyder som om, vi finder vandet her, så kan det være, at Glalie kan fortælle noget. Når vi giver den noget vand. Nu kan det være, at vi ikke har en flaske til det. Der er en rimelig dyb flod her. Tror du, vandet er drikbart? Ja, det er det i hvert fald ret berømt for. Det er også berømt for, at man laver god kaffe af det. Nå, lad os få noget vand til Glalie, altså. Yes, så tager vi vandet med tilbage, for jeg kunne forestille mig, at Glalie har ved noget, måske. Hvad så, lille ven? Drik det stille og roligt. Til side som den vågner lidt op. Det er godt at se. Ved du noget om dem? Den ved ikke noget. Åbenbart har han aldrig set tunnellerne. Jeg tror også, Glalie vil have lidt svært ved at komme ind i de huller der. Nå, han ved ikke noget om den. Har du det bedre? Det er godt at høre, at du har fået din energi tilbage. Den vil gerne hjælpe os, fordi den føler sig lidt skyldig for de ting, der er sket. Det er en ret god Pokémon, er det ikke det? Den siger, at den er virkelig god til at bruge isstråle. Så hvis vi har brug for noget hjælp, så skal vi bare spørge. Den kan sikkert hjælpe med at komme over vandet, faktisk. Men jeg gætter på, at vi først skal spørge nogen. Ved du noget? Den kan sove roligt her, fordi Noibat altid holder øje. Så de er slags beskyttere, dem her. Det ser ud som et stykke candy dog nok til at få dem på andre tanker. Tunnellerne er sikre at gå ind i hvert fald. Har vi lært af hende her. Hvad med hende her? Siger du noget? Wick. Det lyder som, at Litwick ikke kan lide kulde. Så de er oftest ved det hul helt til venstre. Altså længst væk fra floden. Det vil sige, at Drifblim er en af de andre tunneler. Ja, det må være tilfældet. Okay. Jeg skal bare lige se her, om den har noget. Den siger bare noget godt. Okay, så skal vi spørge de sidste, kunne jeg forestille mig. Har I noget? Ved I noget om hulen? Så er I alle sammen venner, hva'? Og det er i hvert fald lidt ved hule, kan man sige. Nå, de ved ikke så meget. Ved du noget? Okay, de vidste ikke noget. Så hopper vi lige videre til dem her. Det kan være... hun ved ikke noget. Det kan være, hun ved noget. Og hun ved heller ikke noget. Okay, hvem har vi så tilbage at spørge? Den har vi også spurgt. Det kan... Driftplume selvfølgelig. Ved du noget? Driftplume, den siger, at den lever i hullet tæt lige ved siden af den, som Litwickerne bruger. Så tror jeg, vi vil være i stand til at finde ud af det. Okay, så går vi ned i Case Notes, ikke? Så går vi lige herind igen, nemlig. Fordi nu tror jeg, vi ved, hvor den er. Yes, jeg gjorde. Så vi har en, der siger... at Litwick er hele vejen til venstre. You think that's right? Så er den next to Litwick. Så det er i midten, den er. I see. Det er egentlig bare det. Men vi kan bare sige... You think that's right?
No, that's not right. Well? Do you think that's right? Turn next to... Ja, er vi ikke enige om, vandet er til højre? Do you think that's right? Det forstår jeg ikke. Nå, men så prøver vi at gøre det omvendt. No, umiddelbart. That's not right. Det er jo all the way to the left. I see what you mean. Do you think that's right? Okay, det er meget mærkeligt det her. Hallo. No, that's not right. Nå, det kan være, at jeg bare skal trykke. I see. I see what you mean. Well, I see what you mean. Det kan være, at jeg skal finde well, flere. Then what's the deal? Do you think that's... No, that's not right. Okay. Det kan være, at vi skal fatte mere. Hvad? Det giver ikke meget mening. Okay, vi spørger lige. Det ser ud som, hver af de her tunneller er hjem for andre Pokémon. Hver af dem har Noibats. Så, okay. Pokémonerne i hver tunnel er anderledes. Hvad siger den? Altså, jeg så, at det var meningen. Jeg ville mene, at den i midten er den rigtige. Men nu har vi fået endnu en til den her menu. Det kan være, at det er bare mærkeligt. Det er mærkeligt, hvis det virker nu. Bare fordi jeg har samlet det sidste spor, ikke? Okay, nu tror jeg lige den sidste her. Så prøver jeg lige igen. Okay. Hvad siger den nu? Fordi nu har vi fået et spor til. Did you hear some testimony that tells you where Driplum is by any chance? Jamen, jeg prøver. I see. I see what you mean. Well, then okay, nu må jeg så. That's right. And so from those three accounts, we should be able to figure out which Pokemon is where. And we'll know which Pokemon is in each hole, which will be very helpful. Hvilken Pokemon er så i hver tunnel? Det må jo så være... Driftroom... Vent. Lidt væk til venstre. Oh, I see. Nej, okay, okay, så tror jeg fejlede lidt. 2 sekunder. Seems the testimony and answers, they aren't meshing with. Nej, det er mig, der dummer mig. Det er fordi den lille er selvfølgelig til til venstre. Ej, nej. I see. I see. Sådan. Yes, that's exactly where Driftblum is. Let's tell Noibat. Så det var helt til højre. And then speak to Driftblum. Okay, tunnelen er hele vejen til højre. Okay, så har vi et stykke slik, så vi kan komme ind. Nu kan du få det her stykke slik. Nej, nej. Den siger, vi går igennem. Og den vil... Jeg vil gå ind og så kalde på Driftblim. Så du vender Driftblim, så du venter bare her. Okay, pas på dig selv. Jeg elsker, hvordan han går. Chill, dude. Hey. Men det bliver i morgen. I ser, hvordan Driftblim ser ud, og hvad der sker i den her hule. Om vi kommer ud. Det her er Detective Pikachu, som altid. Så efterlad et like. Hvis vi kan nå 200 likes, bliver jeg super glad. Vi ses alle sammen. Hej, hej.